Mening. Mening. Meningen. Meningen over dem alle. Den største. Den alt over skyggende. Hvor? Den er der. Overalt. Den er til at finde. Det skal den. Den vil findes. Det kan den. Koncentration. Der er kun den ene. Vis, at den er der. Skriv, hvad den er. Hvor i består den. Den er der. Led efter den. Gennemsøg alt. Den er gennemskuelig. Den findes. Livet som en rejse er den fysisk, den meningsfulde rejse. Mening. Ved mennesket opnår meningen, flygter vi fra tilværelsens sandhed. Mening. I tid, i rum, mål, indre mål, ydre mål, individuelle mål, fælles mål. Nu. Den er her. Den er der næsten. Og tæt på. Den overgiver sig. Den viser sig. Den kommer nu. Langsomt, men den er der. Den vil være der. Synlig. Det kan den. For jeg kan se den. Det er meningen. Den er her. Nu sker det. Afsløring. Den største hemmelighed. Jeg kan se den. Nu er den ikke længere. Hemmeligheden afsløres. Nu. Den genkendes og udpeges, for nu er dagen kommet. Er den inden længe? Siden er det blevet klart, at den er her nu.
Hallo? Jeg har skrevet en bog om livet. Men jeg kan ikke læse.